beregner en ny rute. Så er vi endelig ankommet her til Smyrna, og vi skal i dag møde en menighed, der er særlig kendt for deres åndelige fællesskab. Jeg har været så heldig at møde formanden for menighedsrådet, hr. Jansen, der vil fortælle os lidt om, hvad der rører sig rent åndeligt. Og hr. Jansen, det kan jeg jo passende spørge dig om. Ja, normalt så er vi jo kendt for at være en kirke, der sprudler af åndeligt liv, femfoldig tjenestesmodel, nådegavetesten, og også arbejdet med åndens frugter, som vi har haft gang i her i foråret. Og det er vi rigtig glade for. Men derfor så gør det også ekstra ondt at få den her shitstorm, det her hademail, det her meget kritiske brev over for menigheden. Og ja, det er vi rigtig ked af. Og det er jo et langt brev, I har modtaget. Kan du ikke lige fortælle os lidt om, hvad der står i det her brev? Jeg kan ikke gå i detaljer, men jeg kan sige så meget, at det handler om noget med at vække nogen, der sover i synden. Og det handler noget omkring det her med rene klæder og urene klæder. Og det er jeg som formand for menighedsrådet nødt til at reagere på. Og derfor så har jeg bedt åndeligt udvalg om at kigge på sagen. Og når de kommer med deres betænkning af det her indhold, så har vi et fælles grundlag at diskutere ud fra. Og det glæder jeg mig rigtig meget til at forholde mig til. Og er der andre løsninger i spil i forhold til at svare på den her kritik? Jeg har bedt åndeligt udvalg om at forholde sig til den her kritik i en betænkning. Og når de kommer med deres betænkning af den her kritik, så glæder vi os rigtig meget til at forholde os til det på et fælles grundlag. Og det glæder mig også rigtig meget personligt selv til at forholde mig til, når åndelig udvalg kommer med deres betænkning. Ja. Og er det ikke også en god idé at måske lytte til, hvad ånden har at sige til menigheden? Jeg har som sagt bedt åndelig udvalg om at kigge på det. Og når de kommer med deres betænkning til det her, så lytter vi glad og gerne til dem. Så har vi et fælles grundlag at diskutere ud fra, og det glæder vi os rigtig meget over. Så indtil da, så vil jeg ønske alle, der kigger med her, en rigtig glædelig sommer, og have det godt derude. Mm. Det var altså ordene her fra Smyrna. Vi ses igen i morgen, når vi blænder op i bedste sendetid. Ha' det godt så længe. Bliver det sendt i TV2? Det ser vi på. Ja. Beregner en ny rute.